handler om areal og omkreds. Der er 2 sider, areal og omkreds 1a og areal og omkreds 1b. På de sider, som børnene har fået med hjem, står der skrevet i tus her øverst navn, og der står vist skrevet ugeopgave 1 2026 heroppe, hvis jeg husker rigtigt. I bunden af arkene, som børnene har fået med hjem, står der også skrevet en lille ekstra opgave i tus. Der står skrevet, at børnene skal måle længden og bredden på samtlige figurer ved hjælp af en lineal. Det er noget, vi arbejder med i klassen lige nu, altså mestring af en lineal, og hvordan det er, vi bruger det værktøj til at måle os frem i verden. Så det første børnene skal, det er at måle længden på den her figur, bredden, længden og bredden. Den værdi, de når frem til, skriver de bare her. Vær opmærksom på, at børnene nogle gange glemmer, at når vi skal måle et linjestykke, så glemmer de at starte linealen på 0. Så hjælp dem lige i gang i starten med lige at sikre jer, at linealen bliver sat på 0 her, så de får den rigtige værdi. Når de har målt de 4 værdier og skrevet dem på figuren, er de klar til at gå i gang med selve opgaven. Det er den samme opgave om og om igen, hele vejen igennem, også på side 2. Så det er præcis det samme hele vejen igennem. Og det er firkanter alle sammen. Den første del af opgaverne er, at de skal skrive, hvilken figurtype der taler om. Er det en trekant? Er det en cirkel? Er det en firkant? Den er interessant, fordi ja, det er en firkant, en kant, to kant, tre kanter, fire kanter. Men lige præcis den her firkant har et navn. Vi taler om det i klassen som familien firkant. Og når man er i familie med hinanden, så har man tit det samme efternavn. Så den her figur, og den her figur, og den her figur ser anderledes ud, men er fra den samme familie. De hedder alle sammen firkant til efternavn, fordi de alle sammen har 4 kanter. Men i familie firkant er der en søster, der hedder rektangel. Det betyder 2 lange sider og 2 lige lange brede sider. Der er også en søster, der hedder kvadrat. Hun har 4 lige lange sider. Og der er også en søster, der har et lidt sjovt navn, som lyder lidt som rumpe, og det er søster rumpe. Det er den forklaring, som børnene er fortrolige med. Yes. Så skal vi i gang med at udregne omkreds. Det snakkede vi om i klassen i dag. Omkreds handler om, at der står en lille tissemyre her, som skal gå rundt om den her figur. Hele længden, hele bredden, hele længden igen og hele bredden igen. Og så skal vi jo plusse længden plus bredden plus længden plus bredden for at finde ud af, hvor langt der er hele vejen rundt. Nogle af de lidt hurtigere har allerede luret, at i en rektangel er de hinanden modsatte sider altid af samme længde. Når vi er færdige med den del, skal vi i gang med at arbejde med areal. Areal udregner vi i en firkant ved at gange længde med bredde. Så længde ganget med bredde er den måde, vi udregner areal på. Så som I kan se, giver det mening, at vi måler de her linjestykker først, fordi ellers så kan vi faktisk ikke udregne hverken omkreds eller areal. Lige når det kommer til areal, er det vigtigt, at I lige holder fokus på det her lille tal, det her lille flyvende total. Den forklaring, børnene har fået i klassen, er, at når vi arbejder med areal, så arbejder vi ikke kun med det, der er rundt om. Det var omkreds. Det var kun det, der var rundt om. Vi arbejder med det, der er rundt om, og alt det, der er inde i. Altså 2 ting. Kanten her og fyldet. De her 2 dimensioner, de her 2 forskellige ting, vi arbejder med, er årsagen til, at vi har et lille flyvende total her. Det er ret vigtigt at gøre dem opmærksom på kvadrattallet her, fordi at når vi begynder at arbejde med rumfang og tilføjer en dimension, altså opad, så bliver det væsentligt, at de har forstået, hvad den bidimensionelle
enhed handler om. Så er der ikke andet for end at øve det vi kan hele vejen igennem. Øve os i at måle ved at starte på 0. Øve os i at skrive de rigtige enheder. Vi har centimeter. Kender vi andre? Vi har arbejdet med millimeter. Vi har arbejdet med kilometer. Og at øve det rigtig mange gange, så vi har så godt styr på det som muligt. Hvis man kan mærke, at ens myre stadigvæk er lidt matematiksulten, så kunne man måske prøve at tegne en trekant og spørge dem, jamen hvordan kunne man udregne omkreds af en trekant så? Og hvad med en cirkel? Hvordan kunne man gøre det? Lige præcis cirkel, den er ret tricky. Så det kunne være en sjov lille øvelse, hvis man ellers synes det er spændende. Opgaven skal afleveres fredag den 16. må det være. Så fredag i næste uge. Og det var det. God fornøjelse.